63. 63. Postavljanje pitanja 2. Stille spørgsmål 2. Imam hobby. Jeg har en hobby. Igram tennis. Jeg spiller tennis. Gdje je tenisko igralište? Hvor er der en tennisbane? Imaš li hobby? Har du en hobby? Igram nogomet. Jeg spiller fodbold. Gdje je nogometno igralište? Hvor er der en fodboldbane? Boli me ruka. Min arm gør ondt. Bole me također noga i šaka. Min fod og min hånd gør også ondt. Gdje je liječnik? Hvor er der en læge? Imam auto. Jeg har en bil. Imam i motor. Jeg har også en motorcykel. Gdje je parkiralište? Hvor er der en parkeringsplads? Imam pullover. Jeg har en sweater. Imam također jaknu i traperice. Jeg har også en jakke og et par cowboybukser. Gdje je perilica rublja? Hvor er der en vaskemaskine? Imam tanjur. Jeg har en tallerken. Imam nož, vilicu i žlicu. Jeg har en kniv, en gaffel og en ske. Gdje su sol i papar? Hvor er salt og peber?